Det er den 11. august. Sådan skal halmen have det. Snittes ud til regnormene. Ind i kredsløbet. Vi kører i en creatorvede, som lige knap nok er moden. Men da den er gøsket som brødvede, så håber vi på at bevare faldtallet ved at høste den lidt i den tidlige ende. Vi har sådan ligget på 16-17% vand, selvom det var super solskin i går, og nu er vi ved at nå ned på 15. Men i går var det rigtig sol og varmt vejr, og havde den været knaldmoden, så har vi selvfølgelig også været længere nede. Så der er lidt at trække på snitteren. Halmen er utrolig sej, netop fordi at det ikke er skørende rigtigt endnu. Så skal det have en tur af strilen, fordi selvom halmen er sådan set spredt er okay, så kan vi jo se her, der er striber imellem, og ikke den ligger lige så flot. Så den skal lige striles og jævnes ud, og så skal der sås efterafgrøde.